Når du vælger dette komfur fra FOSS, så får du rigtig stor fleksibilitet og en intelligent teknologi. Du får udvidet kogezoner, der er designet til at blive brugt til alt dit specielle kogegrej, så du altid kan lave den helt perfekte ret. Og som en ekstra bonus skal du ikke ud og købe nye pander og gryder, før det virkelig er tid til det. Ovenrummet har en selvrensende emalje, der forbrænder fedtpartikler ved opvarmning af ovenrummet på over 200 grader. Så med denne delvise lækre selvrensende ovn behøver du kun at koncentrere dig om at rengøre ovnens bund, når ovnen skal gøres ren. Derudover er ovenrummet på det her komfur et XXL stort ovenrum, så du kan få lavet masser af lækker mad. Derudover får du også Maxi Tray bageplade, hvor du kan lave endnu større portioner af bageværk på én gang. Under madlavningen kan du trykke knapperne ind og bevare et stilrent look og undgå, at fedtstænk kan sætte sig på knapperne. Med andre ord, så slipper du altså for unødvendig rengøring. Og så kan du faktisk også skille ovenlågen af, helt uden brug af værktøj. Du kan endda tage hele ovenlågen helt af, og det har desuden også den fordel, at du nemt kan rengøre inde i ovenrummet, hvis det er nødvendigt. Først tænker jeg altid på sikkerheden, og derfor holdes ovenlågen kølig ved hjælp af et aktivt kølesystem, og børnesikringen kan aktiveres efter behov, f.eks. hvis der er små fingre i familien. Og hvis der er noget, du er i tvivl om, så er vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.